han skal bare ned. Har du været ud af? Jeg tror lige, han er ved at se dig fint, men i stolen, så lige med lidt lukket dig. Kom og skære. Ja, det er slået. Han har slået. Nej, Tommy står der to gange. Her ser vi med det store arsenal, vi har herovre på venstre fløj, Paul Lok, som har spillet i AGF. Har du været dansk mester med AGF? Hvad? Så har vi Bota med sunisten fra Arusha. Og herover har vi alle tiers blomstermand, som kommer ud i hele byen rundt omkring. Her har vi så Ben Slot nederst til venstre her. Han er midtbanespiller i Aarhus 1900 Young Boys. Vi har Peter Lærke herovre, som har et tømmerfirma. Og ved siden af ham, der står Spis Godt Martin. Spis Godt Martin. Og det er også økologisk.